Hvad fanden bilder jeg ind? Bare tag og hold klapperne lukket derude. Jeg har sgu da aldrig kendt noget lignende. Jeg går i de skjorter, der passer mig. Den skjorte her er et udtryk for solidaritet med arbejderbefolkningen på Filippinerne. Er man sømandsboss, eller er man det ikke? Der var engang en sømand, der blev noget stort, men så blev han fyret, og det er noget skidt. DKP gik til bunds uden mig, for ham Jørgen Jensen, han er sgu et nummer for dum. Han har ødelagt partiet, og det har jeg altid sagt. Han er en dødsejler, så smid dog klap Torsten ud. Nej, det var sgu bedre, da vi havde solskin og bord, plads i Folketinget, frihed og lighed og den der med bror. Alle de kønne ord er smidt over bord. Jamen, det, jeg har også sagt til Jørgen Jensen, hvis du mangler en tom plads, så brug hovedet for helvede. Ja, det kræver selvfølgelig en lille slags hjerne, det gør det jo. Nå, jamen hjernen er en udmærket ting, der begynder at fungere i det øjeblik, man bliver født, og den holder ikke op, før man bliver valgt ind i Folketinget. Så de skulle have chancen i en lang årrække nu. Nej, de kan fame ramme noget så grusomt. Så har jeg øvrigt sagt til gutterne inde i partiet, de skal bare tale ordentligt til mig. Tal ordentligt til Hansen, har jeg sagt. Og det gælder også jer. Bare tal pænt til mig. Det kunne jo være, at I skal over med færgen til jul. Så skråt op med DKP's øverste spids. For det, som de laver, det er noget magtværk. Så de skulle hellere straks studere programmet hos engelser. Mig, for de er sgu så fulde af løven, men nu kan de fandeme rende mig i nakken. Til sidst bliver det mig, der får sejr, men nu vil jeg hellere have mig ind. Solskin og mor på min luksuskutter, gutterne inde fra DKP, de kan sgu tage til Moskva. Alle tre i land og folk står der, at jeg er despot. I forbundet kaldes jeg kraftigt til orden, så jeg vinder sjældent gehør. For alle kan se, jeg er skingrende ligeglad med hvem og hvad de synes om, at jeg skulle tage mig som paven i drage. Og hold kæft mand, det går som en leg. Hvor finder man noget så dejligt som solskin og bor? Lenin er min styrmand, og det er da også en dejlig model. Næste gang så bliver det en af mig selv.